lille hus at bo i. Og være to i. Det drømmer vi jo alle om, og vores hus er der dejlig fred og ro i. Og stald og lo i. Og hegn og have om. Det grønne græs. Og høns og gæs. Måske en del. Man kunne blive ved. I aftensolen sidder man og ryger piber. Og skidt og skat. Og alt det pjat. Har man fundet. Og så godnat. Er det er rigtigt, kan man ikke mere begribe. Og er man digter og vil have noget at bo i og være god i. Og genial på Pegasus. Så er det eneste, man kan være komme få i. Et lille lyrisk sødt og stråtægt bondehus. At være digter i dag, det er forbandet. For her i landet vil ingen læse poesi. I gamle dage, der var det noget andet. Der var det dannet, men nu er det forbi. Nu er det sket for en poet. Han må tage fat på dit og dat. Og alt imens, så går det baglæns med kulturen. Folk sover sødt og ligger blødt og snorker højt. Det er for sløjt, og det er klart, at meget snart, så er det slut. Vi er kaput, når der er ingen, der gider læse litteraturen. Man må forstå, at vores landskultur forpligter. Men alle svigter. Den store håb er døv og dum. Er alle sløve, hvorfor skulle tage en digter? Så ikke lægges han og bare være stum. Næh, hør nu her. Dig må jeg vist have lidt fut i. Lidt mere krudt i. Kan du så se at komme op? Det er utroligt, at jeg har været skudt i. Så. Og se den gutt i. En sådan doven krop. Næh, hør nu her. Nu siger jeg stop. Ja, hvis jeg bliver, så går jeg op. Så kan du ligge der i nat og meditere. Så godnat. Hør her, min skat. Nu er ingen pjat, for jeg er træt. Men nu kan jeg jo bare ikke sove mere. Så kan du digte. Men hvad gør nu en digter, når musen svigter og ikke giver ham en fidus? Hun er lidt søvnig, men kender sine pligter. Vi har det dejligt i det lille digterhus.